Yes. Hello, Frederik. Jeg husker dengang, vi var inde i en guitarbutik, og så var du bange for at afprøve en Rickenbacker. Ja, det var oppe... Jeg skulle da, man skal have respekt for det. Det var oppe i Woodstock, oppe i Aarhus. Bro, du er alt for syg til at lave det her. Vi kan ikke lave det album, bro. Nu vi kan så. Fair nok. Prøv lige tænke, hvor god en by, at Boston egentlig er for sport. Virkelig? Celtics, Boston Bruins, altså NHL. Ja. Red Sox. Ja, Red Sox. Patriots. Ja. En god by. Ja. Er det en turnover? Det tror jeg, det var. Hvad? Der er nu en turnover. Nej. Jo. Hvad skal det betyde? Det er, hvis han fumler, altså bolden den bliver løs, og så de andre hold får den, så er det en turnover. Men er var det, ikke. er det Eagles eller Chiefs, som der løber lige nu? Chiefs, men det er deres... Det er Chiefs, der angriber. Efter den her, så er de nødt til at kigge. Er du? Kom her. Og så kommer ham der en snubler. We watching Super Bowl with the Det er helt homie. vildt tæt på, at han få den der, i forhold til at han vil snuble med sin kaster. Jeg har set det sådan 7 gange. Holy shit. Damn! Me and gang, we looking sturdy up in this shit. Jo, Albert. Bro, ved I, hvad vi skal lave den her uge? Ved I, hvad vi skal lave? Hvad skal vi lave den her uge, Albert? Vi skal lave et godt album. Ved du, hvad det bliver til? Hvad bliver det til? Det bliver til en pladekontrakt. Ved du, hvad det bliver til? Hvad bliver det til, Albert? Det bliver en tur i Danmark. Ved du, hvad det bliver til? Hvad bliver det til, Albert? Det bliver en tur rundt i verden. Ved du, hvad det bliver til? Hvad bliver det til, Albert? Det betyder, at vi går platinum, dreng. Ved I, hvad det bliver til? Hvad bliver det til? Grammy! Ja! Super jeg det til jeg får med kamera. Ved I, hvad det bliver til? Nej, ved I, hvad det bliver til? Hvad bliver det til? Hvad bliver det til? Hvad bliver det til? Rock and Roll Hall of Fame! Ja! Yeah, yeah. Ja, we outside. Må han ikke sige jiha? Vi er lige blevet færdige med at skrive 2 sange. Han har jo selv taget det for fanden. Hvorfor lægger det fremme? Fordi du valgte at tage det med. Det var lidt taget. Det var bare lige mig, der lukkede min kasse. Så jeg til Jonas sådan her. Det er super dårligt. Shut your ass. Tak for det, Jonas. Jonas sådan Bro, her. altså det er sådan... Vi værdsætter virkelig. Ain't no way du kan sådan... Altså sådan, jeg er 100 gange værre end jeg er. Så det er ikke at tage det personligt. Ja. Skriv 2 sange. Ikke også, Albert? Nej, vi skal bruge det her til Instagram. Vi skal bruge det til Instagram. You're not that guy. You're not that guy. Trust me, you're not that guy. You're not that guy. Vi You're skal, not that guy. vi skal bruge det til Instagram. Du er ikke omførende. Vi skal bruge det til Instagram. Jo, vi skal det. I can see your people. Hvis det ikke er. Figure it out, siger du. Jeg kan ikke se dig. Det er godt nok. Ja. Nothing here to see, just to get like me, trying to cut some teeth, trying to figure it out. The better feels along you, I'm still out here trying to figure it out. Not asleep, there's so much things I'm killing me, trying to figure it out.
der store breakdown-stykke kommer, så kan jeg gøre det der, hvor vi kører halftime. Det kan lyde fedt. Det kunne det. Fordi så vil det lyde endnu større. True. We writing shit, and it's going pretty good. Ikke også, Albert? Yes. Kan ikke stoppe med at snakke engelsk, så? Men du skal jo nærmest sætte dem med din Lars Ulrik. Kill yourself, man. Yeah, so we're in the studio right now. We're pretty mad at the guys over Spotify because Napster. We really hate Napster because they always steal music and play it for free, and we don't get enough money for it. Napster skulle da ikke være den ting snart 20 år snart. Will you shut up, Cliff? Han var død på det tidspunkt. Hvad synes vi om det her blasfemi, som der bliver snakket? Ja, det er fuldstændig forfærdeligt. Det er godt. Er der en banjo der? Så er det lidt. Der er også en banjo lige der, der skulle Ja, den der banjo, den er sådan halv banjo, halv ødelagt. Banjo er halv ødelagt. Fantastisk sagt. Så rød. Det er held og lykke. Lige lidt så spiller han et eller andet sindssygt hillbilly. Ja, med 3 streg. Hillbilly. You didn't know, but I'm actually a born hillbilly. Nej, det var det ikke. Det kan du vel. Det kan man fandme godt høre. Den er nok out of tune by 1000 light years, så det vil imponere dig, hvis du Han prøver sit bedste, kan man i hvert fald sige. Bare mig, der er lyset forfærdeligt på den her lige nu. Bro, der er der regnet, at du filmer med et kamera fra 2000. Nå, men lyset kun godt her. Jeg kan ikke finde opladeren til den, bare lidt så du skal måske bruge alt strøm. Det var en dårlig idé, så. My name is Pedro. Hvordan kan jeg Ja, vi spiller grimme. Er du okay? Se. Vi snakker om spøgelser lige nu. Ja, jeg tror på spøgelser. det gør jeg nu egentlig også. Jeg tror, Eller sådan, generelt sådan mildt på spøgelser, du ved. Jeg vil ikke sådan sige, at det ikke findes. Men du vil hverken afkræfte eller bekræfte, at de findes. Exakt. Altså, Fordi at sådan, hvis de gør, så vil jeg ikke pisse dem af ud. altså, jeg har sådan Ja, jeg forstår det godt. generelt holdninger til sådan det okulte. Det er også bare fordi, jeg har en moster, der er tarotkort og alt det der. Fair enough. Og hun har ligesom altid sådan givet mig det der samme råd med, lad være med at bruge Ouija-board, det dør. Og det ved jeg også godt. Albert, stop det der. Chill. Stop. Hvad med dig, Nicolás? Har du nogle specielle holdninger i forhold til spoils? I do not think they exist. Nej, bro. Okay, så du er firm non-believer, eller hvad? Har du aldrig set det der video, hvor det både sådan en radio-ting, og så man kan snakke den der crazy? Spirit box. Ja. Det video, jeg elsker, hvor de så sidder med det der, hedder det ikke Estes med, så har de sådan nogle høretelefoner på og bind for øjnene. Ja, så er det... Hvor snakker, og så siger de sådan noget. Ja, så er det, at det er den, der sidder med høretelefonen, der sådan siger de ord, de hører. Ja. Så ligesom, at de ligesom laver... Du må se det, hvis du ikke tror det. Jeg har set sådan... Er det ikke spændende? Jo, men jeg tror ikke på det. Jeg tror bare, at jeg står med kamera. Det skal vi jo også... Nej, men jeg tror på, at det er bare den der lille maskine der, den er programmeret til at reagere på et eller andet, der gør den. Det er jo radiosignaler, den går igennem. Man kan høre den sådan... Ja, de siger, at det er radiosignaler, men altså, det er jo lidt bare... Hvordan kan den vide nogen folks navn engang? Ja, hvis de programmerer det til... Hvis de programmerer det til... Okay. Jo. Nej, der er det der weak shit, altså det er sådan lidt... Bro. Hvad med aliens? Hvad med det? Hvad? Tror du på aliens så? Ja, rumvæsener, ja. Okay, Okay, Nej, fordi det er ren logik, at der findes rumvæsener. ren logik. Jo! Ved du, hvor stort universet er? Hvad er der?
Ved du, hvor stort... rumvæsener, bro. Ved du, hvor stort rummet er? Ja, det er kæmpe Ja, det er kæmpe stort. Tror du virkelig, at vi er de eneste levende... Jamen altså... Tror du virkelig, at vi er de eneste levende organismer i... Ja, vi er. Så tror jeg ikke, du ved, hvor stort rummet faktisk er. Hvis du tror aliens, skal du lige så godt tro spøgelser. Nej, jeg tror på, at der er rumvæsener et eller andet sted uden i universet. Og det er også fair nok at have en holdning til. Fordi det giver kun mening. Altså, når rummet er... Gør det nu også det? Ja, når rummet er så stort, som det er, og vi har udforsket ikke en skid af det, ikke også? Jamen, det har vi jo, synes Ja, jeg. ja, men vi ikke... ved jo mere end, omkring rummet end vores egen hav. Jamen, det er også fordi, vi fysisk ikke kan komme ned til sådan nogle områder. Og hvor meget af havet er ikke bare vand, altså løs vand. Løst vand. Løs vand. Bare vand. Bare frit vand, hvor der ikke er en skid. Løs vand. Nej, I ved Er vand hvad også vådt, Nicolas, eller er det tørt, bro? vådt, din spas. Dig. Nå, men... Du tror på det. Du åbner ikke din ansigt, dit fucking hjerne for det. Du åbner ikke din sind for det. Du åbner shut. Følelser, de er fucking seje. Konceptet er det, ikke også? Så hvis der kom beviser over for mig, hvor det var sådan... Hell ja. Det her spøgelser findes, så vil jeg være sådan... Ja. Fordi spøgelser, de Gør sådan noget den dag, bare så jeg kan få en... Den kan jeg høre, lad os gøre det. Gør det til en believer. Lad os Altså, jeg ved... en god YouTube-video, du. Ja, altså... Vi går ud og gør det der, vi går ud og gør det der. Kom. Vi gør det der. En god YouTube-video, du. Til vores band-kanal, The Devil's Radio, på YouTube. Ja. Vi skal ligesom også virke relatable til... Relatable. Relatable. Til normale folk. Vi skal jo opfordre til... Normale folk, bro, har du mødt os? Vi skal opfordre dem til... Se om der er der fandme ikke normale. Vi skal bare sådan gå ud og sige sådan, hey, gå ud og blive Prøv at kigge med det der ur der, altså. Gå ud og possess det spøgelser og dæmoner. Dit kamera, dit gammeldags kamera. Ja, bro. Ja. Må ikke, der er blevet filmet et par spøgelser på det shit her. Så er vi ret meget satanistiske sådan... Men we ready for some music with the Devil's Radio? Yeah! Yeah, no gay! Ej.